navner, hvor skulle der masser. Han er meget uhyggelig. Det skulle klare det, det kunne jeg. Jeg forstår ikke, hvad der Der er sker. alle de der små 13-14-årige, der er gået i seng, når der kommer Paradise. Det er jo klart, der kun er 200.000. Senere hen vil vi prøve at gå tættere på for at få et nærbillede. Men det tør vi ikke nu. Vi har nemlig team. Som med alle de her. Ej, hvor kunne det være fedt. Bare sådan totalt lækker ind i os, og så når der er en af dem, der prøver at benytte os. Hvor de bare De tager på svinde. Det er næse, altså, det kan jo ikke være. Det er bare nasty, man, med store hænder og store alder. Der er en, der taler om hans familie. Det kunne faktisk tænke på en hermafrodit. Det var endnu sjovere. Det kunne være herregriner. Den sidder bare stille. Det er sådan en dame, anlæg dame. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har prøvet noget, jeg Jeg ved, der er bevægelse. Der er bevægelse. Jeg har lige fundet en lus og spiser den med det pillenæse. Det får vi godt billede af. Yes. Og hvor tager vi den ned? Og vi tager den af i bordet. Jeg fik det, ja. Mark, jeg fik det seriøst. Det er godt. Tjekrum ikke lort. Jeg kan lige få den her billede af næsen også. Prøv at se den. Stor næse. Tilbage til offeret. Så. Undskylder den dårlige billedkvalitet, men videokameraet kommer senere. Så bare slap af. Ej, for at se, der har man håret igen. Hvor er det godt, Patrick? Hvad er det ikke? Vi er faktisk i gang med at lave et projekt, der hedder Reality. Live. Rigtige mennesker. Rigtige historier. Nej. Rigtig dyr. Rigtig historie.